Eller skal vi starte med at lave en? Okay, jeg hedder Line, og det er Emma. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal snakke om, så... Nej, men vi havde bare lyst til at lave en blog. Så det gør vi. Og nu ringer Lines mobil. Det er Line. Hej. Jamen, det var fordi, jeg kunne spørge om Emma, Sofie, Helena B. og Amanda kunne sove hjemme hos os. Efter mini. Så de skal jo bare selv have dyne med og hovedpude. På nær madras, jo, vi har jo madrasser. Så det var bare det, jeg ville spørge. Så vi ses. Hej. Det var det godt. Det var bare fordi, vi skal til minidisk. Og så, hvad hedder det, skulle vi sove hjemme hos mig, og så... Ja. Og vi glæder os rigtig meget til. Ja, og jeg skal klemme ud som dreng og sige, at... så skal de sige, at jeg ikke er en pige. Fordi jeg er sådan lidt dreng, kan man godt sige nogle gange. Jeg kan godt finde ud af at slå. Lad mig sige det sådan. Så... og Emma, hun må ikke få farvet hår. Nej, det er lidt meget... Det var jeg! Jeg har overhovedet ikke en rigtig hårfarve. Nej, overhovedet ikke. I kan se, det er jo rødt, ikke? Det er altså, rødt, det er ikke og hendes rigtige det er hårfarve. brunt nogle steder. Ja, og så er jeg også rød om i nakken, så. Og hendes rigtige hårfarve, det er sådan lidt den her. Det er lidt svært at se på video, men det er mørkebrun. Eller meget mørkebrun. Ja, det er meget mørkebrun. Meget mørkebrun. Men det er det ikke i virkeligheden. Det er faktisk sådan lidt kastanje. Nej, det er ikke kastanjebrun. Det er vel bare brun. Jeg skal være hos lægen. Jeg skal bare op og snakke med lægen. Kvarter over 12. Okay. Ja. Det er altså om 10 minutter. Jeg når ikke at tage pizzaen ud. Kan I klare det selv? Ja. Selvfølgelig. Ja. Uden at brænde jer? Ja. Ja. Brug de der handsker, når I går dernede. Og så husk at slå for ovnen. Ja. Det var lige Emmas far, vi lige snakkede med. Så vi skal have pizza. Og vi skal have pizza. Og han tror ikke, vi kan klare os selv. Nej. Men det er fedt, han kan hente os efter skolen. Hvad vil du sige? Okay, men I må komme med nogle forslag til, hvad vi kan lave, fordi vi vil rigtig gerne have øl. Det der ringer. til hvad vi kan lave. Vi fik lige et hvad hedder sådan et ur der, så vi kan se, hvornår pizzaen er klar. Tækkeur. Et æggeur, ja. Et æggeur. Men som sagt, I kan lige skrive til os, hvis det er, at... hvad vi kan lave, og vi laver ikke og hvad sange. vi kan snakke om. Vi laver ikke sange. Nej, vi fjoller. Ja. Men søskende er forbudt. er forbudt. I må ikke vise jeres søskende, I skal vise jeres venner det, og kun så små de vise søskende. jeres... Ja. Små søskende. Og store søskende, hvis de er lidt irriterende. Ja. Det her, det er for dem, der hader deres søstre nogle gange, hvis de driller. Men også dem, der godt kan synes, de er lidt søde. Hvis de for eksempel... Hun har en lille søster. Og jeg er min mor og far skilt, så jeg har en masse papsøstre. Og jeg er den ældste af alle. Jeg er 14, og så har jeg 3 papbrødre i alt. Der er 13, som bliver 14 i år. Og så har jeg en lille søster, en paplille søster, og en rigtig lille søster, og en paplillebror. Og jeg har bare en lille søster. Ja. Og en mor og en far og en hund. Ja, og en hund. Og jeg har en kat og en hund og 2 hamstre. Nå, men I skal... Har du ikke også et marsvin? Nej, det er død. Mit marsvin er dødt, men det er lidt Hvor lang gammel tid. er den blive? 7? 8? 9. 9? Ja. Det er altså meget for et marsvin. Nå, de bliver kun som Mit regel. gamle marsvin, men jeg kalder det stadig for mit, fordi det er altså stadig mit. Det er hjemme hos Stine nu. Og det er snart 4 år gammel. Snart 5 år gammel. Ja! Det var Emmas far, der kørte. Han skal til lægen. Jeg ved ikke, hvad han skal tjekkes. Nå, nu gider I nok ikke at se på os mere. Nej, Så lav en kommentar dernede, hvis I ved, hvordan man gør. Det ved vi ikke. Og så bare kig på os og fortæl til alle jeres venner. Og så skal vi... skriv til os. Skriv, hvad vi skal lave, fordi at så kan vi lægge... Og lad være med at sige, at vi er mega dårlige, for det ved vi godt. Ja. Men hun er den lækreste.
Okay. Jeg er i hvert fald den, Jeg er den sejeste, og hun er den lækreste. og jeg er den nok smukkeste. den mest barnlige, tror jeg. En gang. Nej, hun er bare fjollet. Hun er den mest irriterende, fordi hun er Ja. virkelig god til at lave smølfespark. Ja, og man får røde mærker. Ja, jeg fik engang sådan et rødt mærke lige her i panden. Er hun ikke ond? Det var fordi, vi skulle lave musical, og så kedede jeg mig. Og alle de andre var oppe på scenen på nær mig. Og jeg havde selvfølgelig Og Emma? hovedrollen, og så måtte jeg gå op på den der scene med et rødt mærke i panden. Ja. Lige midt i panden. Sådan. Ja. Nå, så slukker vi nu. Hej hej!